Her har vi Rick and Rides, hundeblå, dog blind, som ja, det er super nemt, jeg lige vil vise jer. De siger, at man kan sagtens få et snowcover til at putte over. Det er mange, der har fornøjelse af, når de er gæst, eksempelvis. Så kan man bruge det her snowcover til sit dog blind. Men det her, det bliver ikke nemmere, tror jeg. Der er fire kabiner her, der man lige klikker op, og så er skjulet egentlig klar. Så folder det sig selv ud, som man ser her. Så er der masser af mulighed for at hæfte sløringsmaterialet i. Ved alle sammen, at det er vigtigt, selvom man har blinds, så skal man bruge en del tid på at sløre med det materiale, der er i området, for at få mest mulig succes med det. Ja, ideen er jo så her, at man har hunden og løber ind, når den har dem, der har styr på hundene, at de vender sig til, og man får også trænet i det, og løber ind og lægger sig i skjulet her. Der er en svingbords eller svingeåbning her, så løber hunden ind og lægger sig i skjulet igen. Når man så er færdig, så tager man bare og klikker systemet sammen her igen, eller sit dog blind sammen. Og heroppe i toppen. Og det er lavet også, så der er isolerende materiale, så hunden også har en, man kan sige, man passer godt på sin bedste jagtkammerat, så den har en chance for at ligge derinde, ikke at få frost, hvis man er ude i frostvejr. Men lavet i en super, super kvalitet, som også man kan gå ind, når man kommer hjem. Mange fine detaljer på det også, man kan sætte deres byde her eksempelvis, så man fester det i jorden, hvis det skulle blæse meget. Og så har man selvfølgelig en bærerem til at tage det med, når man skal hjem. Ja, det bliver ikke nemmere, og bedre kan man ikke sige, om det skulle forekomme, men det er en super, super kvalitet. Så god fornøjelse med jagten.